Og velkommen. Velkommen til Morgen på TV. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den video her. Vi kan kalde den, hvorfor jeg optager så meget video. Jeg har lige en chat varme sparsup tilbage, jeg mangler at spise. Jeg er ved at uploade min aftensmadvideo. Klokken er halv ni. Og jeg har lavet over 20 videoer i dag. Jeg mangler også lige bilvideoer. Så... Men hvorfor jeg laver så meget video her? Jeg mangler faktisk en video mere, jeg skal have skyllet det her tøj her og hængt op. Det tror jeg gør efter, og jeg kan godt se lidt af den tæppeavis. Nej, jeg tror jeg laver så meget video for at holde mig i gang på en eller anden måde. Jeg går jo, mit liv er jo totalt i standby på grund af de der øjenlåg, jeg går på taler på. Og jeg tuller rundt alene hjemme i lejlighed her, så jeg tror jeg gør det for... Det er også blevet en vane, det er noget jeg har gjort. Jeg tror jeg har lavet video hver dag i 3 år snart måned. I hvert fald de sidste 2 år har jeg lavet video hver dag. Det bliver også sådan, en eller anden dag så stopper jeg jo. En eller anden dag stopper jeg jo med at lave video. Og den går jeg jo død med, så jeg kan ikke fortsætte mit liv som det er nu. Jeg er godt klar over, mit liv er ikke særlig godt lige nu. Og jeg kan ikke bare fortsætte mange år nu som det her. Så går jeg på et tidspunkt, så opgiver jeg og stopper. Jeg forstår det, gider jeg ikke at lave mere video og sådan ting. Så det er også mere bare for at sådan fortsætte mit liv, som det nu er engang nu her. Og jeg er jo ikke ude på, at dokumentere noget eller et eller andet. Det er bare mig. Jeg startede en sen alder med at lave video til YouTube. Jeg startede, da jeg var super 40 år gammel. Jeg var super 40, da jeg startede med at lave video til YouTube den 13. august 2014. Selvfølgelig 48 bagefter, så jeg har et langt liv inden det, hvor jeg har tosset rundt og lavet alt muligt. Så jeg har jo lavet andet end at bare sidde her. Så det har nu aldrig været min plan, at jeg bare skulle sidde her. Men så længe jeg ikke har flere penge, og så gør jeg det altså nu. Nu har vi altså også coronavirus alt muligt. Så, men jeg kan ikke fortsætte mit liv, som det er her næste 10 år. På den måde, så bliver jeg jo indlagt på lukket afdeling eller andet der. Så kan jeg ikke leve, som jeg gør i så mange år, det kan man ikke, men det har jeg altså gjort. Jeg er jo også hjemme hele tiden. Jeg er jo tæt på min computer. Det er jo meget nemt for mig at lige optage en video nu. Og så stopper videoen hjemme, så uploader jeg en få minutter efter. Så jeg kan jo lave mega mange videoer på dagen. Jeg er tæt på min computer, jeg er tæt på min internet, jeg er tæt på mit videokamera. Hvis jeg ligger kørt rundt alle mulige steder og ikke var hjemme og sådan noget, så kunne jeg selvfølgelig ikke lave så mange videoer, jeg gør nu. Men det skal jeg også have fundet ud af, hvordan jeg laver video og uploader ud af rejse. Så jeg skal have sådan noget mobile bredbånd. Det har jeg. Nu er der kommet 5G-netværk, der kan komme. Der kommer snart sådan noget 5G mobile bredbånd og internet, som dækker hele Danmark. Også når man rejser i udlandet, sådan ting, så jeg kan uploade. Man kan få allerede, det koster vist 500 måneden for 1000 gigabyte eller sådan noget. Mobil internet, det skal jeg have. Så skal jeg også have en speciel computer, en Chromebook eller andet, så en jeg kun bruger til at uploade til YouTube. Det skal bare pludselig bare være en, der har mange timers batteritid, som 12-14 timer eller mere. Og skal ikke lægge noget personligt data, det er bare en enhed, jeg skal bruge til at uploade mit video, når jeg er på farten. Så hvis den bliver stjålet, så ligger der ikke en masse
personlige som password og sådan ting. Jeg lægger ikke på det. Jeg synes, ens taske bliver stjålet, hvor ens computer ligger i et kamera og sådan ting. Så hvis de får åbnet computer, jamen, så skal de ikke have adgang til alt muligt. Kald den video her. Jeg kan bare kalde den, hvorfor jeg optager så meget video. Det gør jeg også, fordi jeg godt kan lide at lave video. Det er blevet vanen for mig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Det prøv at spørge YouTuber, hvorfor de går og laver video. Om deres liv og går og lægger ud offentligt. Hvorfor de gør det. Der er jo alle mulige forskellige grunde til, at de gør det. Yes, nu skal vi bare stoppe videoen her.